Øj, nu tager han det. Ej, den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halsen ud, dens hoved mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldt. Men hvorfor fanden den kunne bare lade være at gå til løven, jo? Jeg kan ikke lide at se på det. Nej. Hvorfor skal de hen og provokere dyr? De kan da bare gå væk. Den jagter den her ja. Nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider, den her nu. Nej, den ligger og skriger og lider. Den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger jo selv de der hyæner. De er jo ikke engang et byttedyr her. De hører sig jo selv til det. Nej, men de har jo stjålet hans. Hvorfor det? Han er stykket tilbage til ham. Kan man se det? Er det uhyggeligt? Nej, Jeg tror, det er det. Den holder sig væk. Er den død? den løven går hen til den igen og gør det færdigt. Det skal ikke. Der er ikke noget for. Hold nu kæft. Du tager den der. Men den kommer til at tage flere af løven. Den kommer til